Okay. Så nu går det ned. Så fortætte stemningen, der er ingeniører og psykologer. Vi er klar til det tredje og sidste ordinære heat. Den, der kommer ind først, er den, der ryger direkte i årets finale. På bane nummer 1, humanisterne fra Humbug. Giv den op på bane nummer 2, PF. Forsvarende vinder på bane nummer 3, psykologerne. Og endelig på bane nummer 4, ingeniørerne Foods. Er alle fire hold klar? Er I klar i bådene? Der ser ud til at være klar. Der er ingen grund til at udskyde det længere. Vi sejler på go. Vi tæller ned. 3, 2, 1, go! Det er politologerne, der slår ud. Det ser ud som om... Ministeren er allerede bagefter. Er ministerbåden rykker ind først. Politerne er først i land. Statskundskab og ingeniørerne lige efter. Og også psykologerne på en overraskende tredjeplads. Humbug. Nej, det er sgu Humbug. Det er Humbug, der er på. De er alle fire op nu. De er på fjerdeplads, og det er... Ja. Så drejer psykologerne, og det er noget, de er gode til. Først men vi har pilotologerne i båden. PF i ministerbåden. Og vi har psykologerne lige efter. Psykex-båden er nummer 2. Og så har vi ingeniørerne på en overraskende fjerdeplads, og humanisterne op på en tredjeplads. Fej måde. Statskundskaber skifter som de første. Psykologerne skifter som nummer 2, og det er jo kun den første, der går i finalen. Det er statskundskab meget langt foran i øjeblikket, men psykologerne har et godt driv i båden. De er stadig ind som nummer 2. Alt kan jo nå at ske nu. De er kun anden omgang. Ingeniørerne er tredje gang, og humanisterne på en forventet fjerdeplads. Og prøv at bemærke vores Humbug. De er jo et børn på 11 år. De er et barn på 11 år. De har snydt og taget et barn ind, der står og drikker nu. Men i mellemtiden har vi statskundskab på det, der ligner en opvisning, mine damer og herrer. Sådan. Vi har tredje mand i båden, som er en kvinde. Vi har psykologerne nede på en tredjeplads i øjeblikket. Det ligner i øjeblik ikke en forsvaring af sidste års guld. Så har vi ingeniørerne videre skiftet som nummer 2. Psykologerne lige efter humanisteren på en forventet fjerdeplads. Men politerne er stærkt kørende. Ja, stærkt det kørende. Det er jo også i anledning af kronprinsens 50-års fødselsdag. Hun drejer på den anden måde, modsat rent rundt. Hun er iskold. Hun er det, der hedder venstre drejet. Eller også højre drejet. Humanisterne på jorden. Ingeniørerne i det, der ligner. Og vi har... Prøv at se et arrogant afsæt. Humanister, hvor er det arrogant. Politen tilbage. På og vi har ingeniørerne på den anden plads, og psykologen på vej. Psykologen er på vej. Psykologen virker... Arh, jeg ved ikke, hvad jeg skal... Den fjerde! Statskundskaberne har skiftet på en overlegen førsteplads. Ingeniørerne er lige efter, og psykologerne er i en form for krise lige nu. Det er ingeniørerne, der er nummer 2. Humanisterne er sat fuldstændig. Ingeniørerne er PT nummer 2. Og psykologerne forsvarende mester på en tredjeplads. Men prøv at se deroppe, der bliver drukket, og der bliver drejet, som man siger. Drejer højre rundt. Det er jo en pilotolog. Præcis. Psykologerne drikker, ingeniørerne drejer, og humanisterne plader rundt. Politerne. Wow! Så, overraskende, har ingeniørerne lagt sig i spidsen. Ingeniørerne er i spidsen. Hvad er det, vi ser lige nu? Hvad er det, vi ser her før en sidste skub? Ingeniørerne sætter deres sidste mand i båden nu. Pludselig er der en helt ny situation. De har bygget landbaner. Statskundskab. Psykologerne på en tredjeplads. Humanisterne er fuldstændig væltet. Jeg ved ikke engang, hvad der sker med humanisterne. Ingeniørerne er blevet først i land. Statskundskab er i panik i øjeblikket. Psykologerne virker ikke, som om de har en chance. Humanisterne, jeg vil ikke sige, humanisterne vælter rundt som en anden Johannes Bent Nielsen på truck. Jamen, det er en skandale. Det er en skændsel at se. Men nu er det spændende at se. De drejer rundt. Nej, der er alt. Det har vi ingeniørerne. Vi har ingeniørerne på vej. Det der ligner en sejr. Det er for første gang meget længe, at vi ser ingeniørerne fra FUT er i finalen. Humanisterne nummer 2, psykologerne nummer 3. Og humanisterne kan ikke engang finde hjem. Humanisterne sejlede båden og tænker, vi når det nok. Jamen, vi har masser af tid. Åh nej, humanisterne er kendtet. Og det vi netop får at vide nu, det er... At det er jo humanisternes Patrick Lorentzen, der skulle holde sig ædru. Der nu prøver Patrick at finde land. Se der, sidste dame, giv en hånd. De er ikke færdige. De skal gennemføre. Kom så. Men Patrick... Giv den op for Humbug. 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 Humbug.
Kom så, hele Universitetsparken. Hum, buk, hum, buk, hum. Og der er en forstrækning af scene. Hun bukakker sig selv med den øl. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, jeg ser lige nu. Ja, det er svært at komme hjem og fortælle børnene, far. Hvad lavede du i dag? Jeg ved det ikke, jeg var i Aarhus. Og så har vi humbug i sidste båd. Humbug, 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 humbug. Se det tindede blik. Der her. Og nu er de hjemme. Patrick er i baljen. Han er fuld, jeg kan se det. Patrick er fuld og liderlig. Krammer de primært de kvindelige deltagere. Men hans trøje er væk. Og Patrick, du skuffede ikke. Selvom du er lige lidt skuffet. Men vi har altså ingeniøren i finalen. Giv ingeniørerne en hånd. Ingeniørerne er det i finalen. Det kan betale sig at have en regnestok i buksen. Og Anders, vores DJ Anders, skal vi få dig til at skrue ned på musikken, fordi nu er vi glade for at kunne sige, at i finalen er ingeniørerne, mine damer og herrer. Også i finalen er Umbi. Og også i finalen er Biceps Maximus. Nej, det var det sgu ikke.